Uden er pastor. Storen kommer ud. Godt. Jeg kan godt passe på, folkens. Nu kommer landfod. Ja, hilse folkens. Jeg har en proklamation at oplæse. På denne solbeskinnede Bonifacius-dag i det herrens år 1416 skal der herved proklameres, at hans nåde Bisplave Glob ude i Viborg domkapitel lader indvåneren på vor fru Læsø afholde en tiltrængt fridag fra sydepanderne til afholdelse af en daglang festivitas for netop trofast og velgjort at have syet salt gennem det sidste kvarte sekel. Først under salig bisp Jakob Moltke og siden under hans nåde Lave Glob. Nærværende proklamation vil efter denne oplæsning blive slået op på kirkedøren til alles vidnesbyrd, og jeg, landfoged Hesselholt af Læsø, skal her inden fruemesse sammen med kapellan Juhl og præst Eva Bernhagen, kirkeklærke og gravefolk sikre, at alt Læsø-folket modtager hele bekendtgørelsen. De fremme deltagere kan herefter til messen kan herefter frit viderebringe budskabet til familie og frænder. Hans nåde biskop Glob lader følgende forstå. Efter fruemesse fra kl. 10 til 11 vil salgsyderne på nordre del af Kringelrøn være værter ved denne festivitas. Den fyldes med masser af godt til folket. Der bliver sørget for godt til både gagen og hals, for slagtekalven, vildsvinet, og lammene er behørigt slagtet og lagt på ildstedet til stejning. Ølbryggerne har rullet de gode tønder frem med mesterbryg. Øens spillemænd er hidkaldt med både fiol og lut, og det er tilladt at træde ud i dans, selvfølgelig behørigt iklædt søndagstøjet. Til børnene er der lavet leg og spil på engen. I dagens anledning er der givet tilladelse til opstilling af kramboder på pladsen. Kennik Jens Vellev vil give en belærende fortælling om de bånd, som knytter kapitlet og vor fru Læsø sammen. Og endelig har vores lokale kunstner, Ingrid Bilving, lavet fremstille et kunstværk, som sydmester Hesthaven vil fremvise. Og hermed giver jeg ordet til kapelanen. Ja, fordi vi har jo øllet. Øllet er første bryg.
Det smager himmelsk. Og jeg har selv smagt det. Jeg har smagt det sammen med mester Erik og Larny. Den dybe mørke bryg af den fine rødmalt. Det er mester Eriks værk. Og så er den fine lyse maltøl. Det er Larnys hånd. Ja, Kapellan Jul. Vi er ikke i tvivl om, at brygget er fyldt med saft og kraft. Det tør svagt antydes. Men det var et glædens budskab fra hans nåde biskop Lave Glo i Viborg. Lad os smage et glas af organistens søde mjød som et tegn på festens begyndelse. Og vi har plet. Kunne vi ikke tage med i det? Skal vi skåle? Ja, lad os skåle. For Læsøs hvide guld. Skål! Så lad gå da. Det bliver dejligt. Men pas på øllets fristelser derude på rønnet. Er der i øvrigt medbragt processionssalt til Der den er- årlige velsignelse? Masser af processionssalt. Der er processionssalt både til gejst og til værsling. Vi venter på saltet. Så helt får jo ikke bukser. Og der er jo så afgift behørigt til kirken. Og den tror jeg, pastoren skal være. Og så selvfølgelig til værslige formål en lidt større. Her er 2 processionstønder med det fineste jomfrusalt. Værsgo. Værsgo. Ja, al den festivitas er godt nok. Men lad os nu gå ind i Guds hus og høre evangelistens ord om, at I Læsø-folk er livets salt. Vi går i position.
synger evangelisten Matthæus. Salt. Men hvis saltet mister sin kraft, hvad skal det så saltes med? Det duer ikke til andet end at smides ud og trampes ned af mennesker. I er verdens lys. En by, der ligger på et bjerg, kan ikke skjules. Man tænder heller ikke et lys og sætter det ned under en skæppe. Men man sætter det op i en stage, så det lyser for alle i huset. Således skal jeres lys skinne for mennesker, så de ser jeres gode gerninger og priser jeres far, som er i himlen. Amen. Vi kan ikke undvære salt i vores mad. Uden salt smager kødet ikke af noget. Det er som at række tungen ud af vinduet. Sådan siger vi om mad, der ikke er saltet. Men for meget salt kan også ødelægge mad. Har du tabt saltbøssen ned i gryden, siger vi. Hvis maden er for salt, så er maden uspiselig. Salt kan være livsfarligt i for store mængder. Salt kan nedbryde. Salt kan ødelægge vand og gøre det livløst. Tænk bare på det døde hav, hvor der intet levende er. Det er fuldkommen sterilt. Intet liv findes under overfladen. Der er rigtig mange talemåder forbundet til salt. Han har ikke salt til et æg, siger vi. Det betyder, at man er fattig. Eller vi kan gnide salt i såret. Det var faktisk en måde at afstraffe på i gamle dage. Nu bruger vi det i overført betydning, heldigvis. Vi siger det om noget, der svier, som gør ondt. Vi siger også, det skal du lige tage med et gran salt. Det betyder, at man skal være forbeholden, skeptisk over for noget. Salt symboliserer vid og visdom, og så holder det fordærvet væk. Det var sådan, at i gamle dage kostede saltet mange penge. I dag kan vi få det i forskellige prislejer. Du kan købe dit salt dyrt eller billigt. Det må du selv bestemme. Men det vigtigste er dog, at du har salt i dit hus. Når vi mødes i sociale sammenhæng, så sørger vi altid for, at der er salt på bordet. Hvem kan tænke sig et spisested uden et ordentligt saltkar? Det går ikke. Salt er nødvendigt, hvis du byder gæster til middag. Det er god skik at have salt i sit hus. Jesus talte også om salt. Det var en gang efter, at han havde holdt en meget lang prædiken til en masse mennesker på et bjerg, hvor han havde lært dem om, hvad det vil sige at være kristen. Så kiggede han på sine disciple, for nu talte han direkte til dem. Så kiggede han hver en i øjnene og sagde, I er jordens salt og verdens lys. Nu blev spottet rettet mod dem. Og jeg tror ikke, det var helt ret for dem. De var med i inderkredsen omkring ham. Det var dem, der var tættest på. Det var dem, som Jesus havde størst forventninger til. De havde i lang tid nyt. Men der kom også en tid, hvor det blev hårdt at være dem. Og det vidste Jesus godt.
Og det var derfor, han sagde, I er jordens salt. Men hvis saltet mister sin kraft, hvad skal det så saltes med? I er verdens lys. Således skal jeres lys skinne for mennesker, så de ser jeres gode gerninger og priser jeres far, som er i himlene. Jordens salt og verdens lys. Hvad var det, han prøvede at fortælle dem? Hvorfor siger han, at de skal være ligesom salt? Jo, jeg tror, han mente, at de skulle gå foran alle andre. Det havde konsekvenser at være dem, der var helt tæt på Jesus. De skulle være på en særlig måde. De skulle ikke være som en hver anden. Ordene blev dengang sagt som et disciple-ideal. Nu i dag bliver ordene sagt til os alle sammen. I er jordens salt og verdens lys. Det er til os alle sammen. Men hvordan er vi jordens salt? Det er stadig ikke helt nemt at forstå. Jeg tror, det handler om at stå ved, hvilke værdier man vil følge. Salt symboliserer uforgængelighed, konservering. Tænk på saltlag. Ting holder, hvis de kommer i salt. Kødet rådner ikke. Salt er et koncentrat. Det er i ren form. Her på Læsø, der betyder saltet rigdom. Det er også derfor, vi kalder det for det hvide guld. Det var vores rigdom. Og munkene, der boede herovre, det var dem, der lærte at udvinde det. Det var deres fortjeneste. Og saltet blev sejlet med både ind i Limfjorden og kom videre til markedet i Viborg, hvorfra det blev solgt. Og det var biskoppen i Viborg, der fik alle pengene, selvom han sådan set var rig nok. Nogle af pengene gik nok også til munkene selv. De byggede kirkerne herovre. Så det var ikke helt skidt alligevel. Men det var magtens folk, der fik fingre i saltet, selvom det faktisk tilhørte Læsøboerne. Biskoppen tog det, landfogeden tog det, alle dem, der havde magt. Man kunne ikke bare tage det salt, som man havde brug for, selvom det var en livsnødvendighed. Der var skat på det, og man betalte afgift. Det var der helt sikkert nogen, som protesterede imod, fordi de syntes, at det var strengt. I Indien, der opfordrede Mahatma Gandhi jo alle indere til at gå ud til havet, samle deres eget salt, i stedet for at købe det, som englænderne solgte. Det skabte jo et afhængighedsforhold. De købte af englænderne. Så blev de udnyttet. Det var cool business. Selvom saltet fandtes lige derude på rønnerne, og i verden går derud og samle lidt vand og syde deres eget salt, så måtte de ikke gøre det. I dag kan alle heldigvis syde salt. Børn kan syde salt på saltsødhed. Det er slet ikke svært. Jesus sagde heldigvis ikke, I skal være jordens salt. I skal være verdens lys. Nej, han siger, I er allerede jordens salt og verdens lys. Vi er ikke på vej til at blive. Vi er jordens salt. Vi er vor Herres små marketerninger. Og vi mister ikke vores kraft sådan lige med det samme. Men vi må være koncentrerede. Vi må vide, hvor vi går hen. Arbejder vi for frihed og retfærdighed? Eller hvad? Vi må undersøge vores saltprocent og lade os rense. Jesus ønsker, at alle folk får at vide, at de er noget særligt.
Det er derfor, han bruger det billede med jordens salt og verdens lys. Det gælder ikke bare disciplene. Det gælder os alle sammen. Vi skal være afbilleder af Kristus. Vi kan alle sammen følge ham efter. Man skal ikke se ud på en bestemt måde eller hedde noget særligt. Vi skal bare være jordens salt. Vi er jordens salt. Og salt, det har vi masser af her på Læsø. Amen. Lov og tak og evig ære være dig, hvor Gud, Fader, Søn og Helligånd, du som var, er og bliver, en sand treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i evighed. Amen. Vi må rejse jer og lad os med apostlen ønske for og med hinanden.